Og velkommen tilbage til endnu en siden Nintendo. Vi er tilbage, og den her gang kigger vi på en isblomst, som jeg fandt for nogle år siden. Og da jeg så den her, så havde jeg bare sådan, okay, fedt, en isblomst. Det var lige omkring den tid, jeg begyndte at prøve New Super Mario Bros. Wii U. Og der var den i, og jeg synes, det er en af de fedeste power-ups, de har lavet. Jeg foretrækker isen. Og i stedet for ildblomsten, så jeg tog simpelthen den her. Jeg bestilte den fra en dansk side af, og de havde det så kun, den her isblomst der, men jeg ved, der kom også en i fire. Men den havde de desværre ikke. Den her model, den er hører under den der, som kører til DX-missionen, så det er til den håndhold, den kommer fra den her. Og det var fra New Super Mario Bros. 2. Til det er sådan. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så må I lige rette mig i kommentarfeltet. Jeg er ikke lige så... Jeg kender ikke så meget til de der håndholdte der, så det er ikke noget, jeg kører ud i. Men simpelthen en rigtig fed isblomst, og den er egentlig rimelig stor. Altså, den er på størrelse med alle de der andre, som vi ser fra Sanaya. Så den passer egentlig rimelig godt ind i samlingen. Det er dog ikke Sanaya, der har lavet det her, det er et helt andet firma, så det var lige omkring det tidspunkt, hvor licensen den skiftede fra det her firma over til Sanaya. Den er lidt hård i det også, altså sådan lidt mere ro, men jeg tror, hvis Sanaya har lavet det her, så ville det være en hel del blødere. Man kan godt stå op sådan lidt, men stilken her, den er sådan, man skal have noget at læne sig op af. Men det var i hvert fald det. Og så valgte jeg for noget tid siden at sige, at jeg skulle have samlingen komplet. Så jeg gik ind, og jeg fandt ildblomsten, og jeg fik den tilsendt. Problemet var dog bare, at det var en helt anden serie. Så jeg fik sådan en lille ildblomst her i stedet for. Det positive ved det er så, at der står, at den er fra Sanaya i forhold til den anden. Men den har sådan en lille en her, så det er meningen, at den kan hænge i loftet eller sådan noget i den stil. Så det er egentlig første gang, jeg åbner for den her lige nu. Men den er fra Sanaya. Jeg har ikke kunne finde den inde på deres side. Men jeg tror ikke, det er en bootleg i hvert fald. Jeg tror, den er rimelig officiel, den her. Jeg tror bare, det er en ældre model, at de skifter deres, hvad de har derinde. Der er deres side kun viser det ting, de har lige nu. Det er ikke ens betydende med, at de ikke har den haft den før. Men er der nogen, der ved med 100% sikkerhed, at de har haft den før, så må I gerne skrive det også. Stilken her er meget blød i det. Den kan ikke holde til noget som helst, men det er også derfor, at der er den her hank her. Så det var egentlig smart nok. Men ja. Fint scenario logo her. Som du kender det. Super meget og hele miljøvitten. Og her bag på, til jer, som går meget op i det. Det ved jeg, der er nogen af jer, I går meget op i det der. Men ja, som sagt, en del mindre i forhold til den her. Så jeg er ikke helt sikker på, hvad der skal ske med den her. Jeg tror, min ven Cash, han skal have den her til at stå i en af hans ting. Han har sådan en lille ting derhjemme, hvor den vil passe rigtig godt i. For den har lige en størrelse til den, så jeg tror, der bliver lavet en eller anden byttehandel der. Ja, en eller anden art. Men det er jo fint nok. Så jeg er stadigvæk på udkig efter en ildblomst fra den her serie her. DX-serien. Det er en lidt ældre model. Så hvis der er nogen, der ved, hvor man kan finde sådan en, så må I gerne informere. Fordi vi skal have samlingen komplet her. Altså, det er ikke så meget der. Men ja, og nu ved jeg så godt, jeg sagde før, at havde det været Sanaya, der havde lavet dem her, så var den måske lidt blød, og det er den også i forhold til her. Den er sådan lidt mere, ja, ikke så ro, vil jeg sige det. Men jeg vil så sige, at kvaliteten her, for den her er den så meget hård, men ja, jeg tror, det har noget at gøre med, at den, hvis den var lidt større, som isblomsten er, så ville man kunne få noget, så ville det være noget mere detaljer end den her. Det hele virker sådan lidt komprimeret på den her, men den er smart fed. Kan jeg godt lide. Så ja, bare lige en lille hurtig video. Så tak for den gang, og vi ses næste uge.